Hej, jeg vil vise, hvordan man kan massere sig selv, hvis der ikke er nogen andre, der har tid til det, eller man ikke lige har råd eller mulighed for at komme til en massør. Og det foregår på den måde, at man tager højre hånd i første omgang, og så sætter man den her omme. Der er sådan et sted, ligesom inde bag skulderbladet, der kan man få fat, der kan man ligesom mærke, der sidder sådan nogle myoseknuder. Og så sætter man pegefingeren her, med de to pegefingre og langefingre her. Og når man så har fundet et sted, hvor det gør rigtig dejligt ondt, så trykker man rigtig hårdt og kraftigt ind. Og så svinger man med den modsatte arm fra side til side. Og det er ret vigtigt, at man ikke går sådan her frem og tilbage, fordi så får man ikke den fulde effekt. Hvis man gør det helt frem foran kroppen, så kan man mærke, hvordan man ligesom får en rigtig lækker massage, simpelthen ved svingningerne for armen. Og så kan man så flytte fingrene lidt frem og tilbage, så man ligesom får masseret hele området igennem. Når man har gjort det på den ene side, så gentager man selvfølgelig til den anden side. Og den her teknik, den kan man bruge stort set på alle tider, og også de fleste steder. Den er rigtig god til lige at skabe lidt energi og ny blodforsyning til ryggen og ryggens muskler. Så prøv det!